Goddag alle sammen. I dag der skal vi lære om run-on sætninger. Og så tænker du måske, hvad er en run-on sætning? Men frygt ej, fordi nu skal jeg forklare dig, hvad en run-on sætning er. Kom. En run-on sætning er en sætning, som består af 2 eller flere hovedsætninger uden korrekt tegnsætning. Som det her eksempel. 8. klasse holdt en fest, den var sjov. Denne run-on sætning kan rettes ved at opdele de 2 hovedsætninger. Det kan fx gøres ved at sætte et punktum. 8. klasse holdt en fest, den var sjov. Nøj, hvor var den sjov. Nu har jeg lært en måde at rette en run-on sætning på. En anden måde at rette på er ved hjælp af noget, som kaldes kommaopdeling, eller på moderne, comma splice. Her har vi endnu en run-on sætning. Claus havde et æren, den havde sjove fortænder. For at rette den her run-on sætning laver vi et comma splice. Dette laves ved at opdele de 2 hovedsætninger ved at sætte et komma og et bindeord. Nu vil den korrekte sætning hedde: Claus havde et æren, og den havde sjove fortænder. Det er ikke raketvidenskab. Så let er det. Nu er det jeres tur, for jeg har ikke mere tid. Jeg skal ud og redde verden.